med stangspidsen. Og så pumper du, så hjuler du ind. Nej. Ja, stille og roligt. Du må bare gerne lade den trække lige ud. Hvad er det? Kom, bliv ved. Fuck. For helvede var den stærk. Jeg tror, du holder den her. Jeg tror faktisk, det er en meget fin fisk, du har fanget, Frederik. Så stop du. Jamen bare lad den løbe lige ud, det er meningen. Men hold hele tiden stangen opad. Stangen opad hele tiden, så presser du den indad. Den er svær at kæmpe med. Sådan, og så, ja, det er stærkt. Og så opad med stangen. Opad. Kæft. Kæft, hvor er det stærkt stort. Tror du, den er stor? Ja, jeg tror, den er meget pæn. Vil du ikke lige hjælpe mig her? Bare bliv ved. Jeg får den jo aldrig ind på den. Så kom her, din elendige gede. Den er svær. Ah, den er flot. Jeg tager den hen til dig. Den er ikke engang så stor, mand. Den er fin, Frederik. Flot. Hvordan fanden kan den være så stærk? Okay, du tager den lige, ikke? Så kom dog her, din. Så er han ved at være